Jeg vil meget gerne have lige så god løn, som Christian Eriksen måske har, men det ved jeg også godt, at det kommer ikke lige til at ske i den nærmeste fremtid. Men jeg vil meget gerne, at der var de bedste muligheder for mig for at blive så god som muligt. Og ikke kun for mig, men også for de unge piger og mine landsholdskollegaer. Jeg synes, der er brug for en kvindekamp i sportsverdenen. Der er lige nu en alt for stor forskel. Vi er jo ikke i mål med ligestillingen, før at der er lige vilkår, der er lige løn, og at man ser på kvindesport og herresport på samme måde. At der ikke er nogen fordomme, at vi kvinder ikke skal overbevise, at vi er gode nok. Mit navn er Pernille Harder. Jeg er 27 år gammel, og jeg er professionel fodboldspiller i VfL Wolfsburg. Jeg mener, at der ikke skal være nogen forskel på, om man er dreng eller pige, for at man kan udleve sin drøm om at blive professionel i den sport, man nu dyrker. Og det for mig er det bare en stor passion at kæmpe for det. Fordi at jeg selv har mærket, hvor stor en forskel det var, da jeg selv var talent og en ung pige og havde stor drøm om at være professionel fodboldspiller. Drenge, de har oftest de muligheder og de faciliteter, man skal have i forhold til de træner, man får i en tidlig alder, og have fysioterapeuter og godt fitnessrum, mens pigerne ikke rigtig har det. Og de her topfaciliteter, det har jeg faktisk først fået, da jeg flyttede til Wolfsburg. Og det var i en alder af 23 år. Og der ville det være fedt, hvis man kunne komme op på drengenes niveau. Der er også den her anerkendelsen i medierne, anerkendelse fra befolkningen. Da jeg selv spillede fodbold i den danske hjemlige liga, der kan jeg huske, at jeg tit undrede mig over, at der aldrig blev skrevet noget som helst om de kampe, vi spillede. Der blev ikke nævnt noget i radioen, der kom overhovedet ikke noget på nyhederne, DR eller TV2. Der var ikke nogen, der vidste, hvad jeg rendte rundt og lavede i weekenderne, om jeg havde scoret et hattrick eller om vi vandt det danske mesterskab. Der var ikke nogen, der vidste det. Det er måske blevet lidt bedre, men jeg tror ikke, at det blev så meget bedre. Der er mange, der synes, det er fedt og accepterer os og respekterer os og synes, vi er mega seje. Men der er også bare den del, som ikke synes det, og som man hele tiden skal overbevise. Når jeg hører sådan nogle ting i forhold til at tage nogle korte shorts på, eller så vil det være mere interessant. De kan jo ikke slå et indlæg, og der er ikke nogen god målmand i kvindefodbold. Det er sådan nogle fordomme fra mennesker, som måske ser én kamp og siger, nej, det var ikke godt nok. De kan ikke spille fodbold. De piger, de løber så langsomt, bla bla. Og det er jo bare de der ting, som igen og igen, det er bare lidt træls på jysk at høre på igen og igen, og man hele tiden skal overbevise sig. Altså, det ville bare være dejligt, hvis vi aldrig blev nødt til at overbevise, og man bare kunne se, at vi kan spille fodbold. Det er faktisk ret fedt også at se en kvindekamp. Vi har også en god teknik, vi har også en god spilforståelse. Og et eller andet sted så handler det også bare om at vinde kampe og den spænding i det. Så er det lige meget, om man er en mand eller kvinde. Når jeg har muligheden for at råbe højt om de her ting, som jeg er passioneret omkring, så gør jeg det. Jeg er ikke bange for at sige min mening, og jeg ved også godt, at når jeg siger min mening, så kan det godt være, at jeg får nogen imod mig, som synes, jeg er en tosse. Men jeg mærker, at det har en effekt. Og så tænker jeg sådan, okay, min stemme har faktisk en magt, eller har lidt power i det. Altså, der er nogen, der lytter, og det kan faktisk gøre en forskel. Så jeg tror, det er vigtigt, at vi snakker om det, og vi råber højt omkring den her kvindekamp, fordi at tiderne har ændret sig, og kvinderne er begyndt at komme ind i sportsverdenen, og der er rigtig mange kvinder, der gør det rigtig godt. Og det fede er også, når det er, at man på herresiden faktisk begynder at gå ind i det også. Husk, Manchester City herrer, de vandt alle 3 titler i den engelske liga, hvor intervieweren siger til Pep Guardiola, at det var første gang, de gjorde det. Og hvor han svarer, ja, altså vi er herrer, men vores kvinder, de har allerede gjort det. Og det er jo bare så et eksempel, at han siger det, jeg bruger 1 sekund på at hylde kvinderne, og husk nu, at vi skal ikke glemme kvinderne. Det gør rigtig meget for os kvinder i kampen om, at man skal have samme syn på herrerne og damerne.